Jeg vil kort snakke om differentialprojektet dige og hangar. Dette matematikprojekt består af to delopgaver, opgave 1 om et dige og opgave 2 om en hangar. Opgave 1 er en meget åben opgave, hvor jeg selv skal tage stilling til og fastsætte nogle mål. Opgave 2 er en lukket opgave, som vi løser på traditionel vis. Det vil sige, at i opgave 1 der kommer der til at være en masse informationer, som jeg selv har valgt at bruge, som der vil være anderledes, hvis du ser andre personer, der har lavet opgaven. I opgave 1 får vi fremstillet en dige, hvor vi så skal finde, vi skal beskrive forløbet, og jeg har så valgt, at jeg vil finde funktionsforskriften for det her dige. Det eneste krav med diget, det er, at den skal være 4 meter høj, og så ved jeg, at den starter ud som en ret linje, kommer over til en parabol og slutter af som en ret linje. Jeg har så oplyst 3 punkter på min parabol, hvor jeg kan opstille en funktion, eller opstille en funktion, en ligning hedder det. Jeg kan opstille en ligning for hver punkt på parabolen, som jeg har angivet, og så kan jeg så finde den samlede parabolfunktion. Så altså for eksempel ved punkt A, der har jeg koordinatet 9,3, hvor jeg kan så sende en ligning op for funktionen til 9 af 9,3, og jeg kan så finde en variabel af funktionen for hvert eneste information, jeg har. Jeg ved så, at funktionen den ikke er en ren parabol. Jeg ved, at den skal starte med en ret linje, så skal den køre til en parabol, og så skal den slutte af med en ret linje. Jeg kan derfor differentiere henholdsvis de to punkter, det grønne punkt og det sorte punkt, som er punkt A, der er det grønne punkt, 9,3, og punkt C, der er det sorte punkt, 11,3. Når jeg differentierer det, så kan jeg sætte hældningen, jeg differentierer dem for at finde tangenthældning, så kan jeg sætte punkterne og hældningen ind for at finde ud af udtrykket for den rette linje, altså et førstegradspolynomium. Jeg har derfor fået en værdi for begge rette linjer, både den første og den anden rette linje. Jeg sætter så linjerne ind i en graf, så man kan se, hvordan den endelige dige kommer til at se ud på et graf. Men det der er bare løse værdier, altså henholdsvis tre forskellige funktioner, jeg har sat sammen ved siden af hinanden. Så jeg skal selvfølgelig finde en samlet gaffelfunktion, som jeg selvfølgelig bare kan finde ved at sætte mine funktioner ind, altså funktionen for den første rendelinje fra henholdsvis det her interval, og så funktionen for min parabol henholdsvis det her interval, og så henholdsvis den tredje rendelinje inden for det her interval. Så sådan kommer min nye gaffelfunktion til at se ud. I opgave 2 skal jeg bestemme hangarens længde og højde i forhold til den oplyste funktionsforskrift. Vi har fået oplyst funktionsforskriften i opgave 2, at funktionen er lig med minus 0,024x i anden plus 20. Og i opgave A har jeg fået at vide, at jeg skal bestemme hangarens højde og hangarens bredde. Så først så vil jeg tage udgangspunkt i, hvordan man finder bredden. For at finde bredden, så ved vi, at begge punkterne, der rammer jorden, altså henholdsvis det punkt, der ligger længst til venstre, og henholdsvis det punkt, der ligger længst til højre på hangaren, vi ved, at afstanden mellem de punkter, det er bredden af hangaren. Og jeg ved, at begge de punkter, de skærer y-aksen i koordinatet 0, så vi kan derfor sige, at funktionen er lige med 0, og så kan vi finde de forskellige x-værdier. Vi kan så derfor lægge den numeriske værdi sammen af de to x-værdier for at finde den samlede længde af bredden. Jeg har så fundet længden af bredden. For at finde toppunktet, så skal jeg bare tage min funktionsforskrift, og så kan jeg dele den op i 3 forskellige punkter, altså A-ledet, B-ledet og C-ledet. Jeg skal ikke dele op i punkter, jeg skal dele op i led. Og så kan jeg finde toppunktet for funktionen via toppunktsformlen, som så hedder 0,20. Og jeg ved så, at hangaren har sin grundlinje i x-aksens 0 punkt, så jeg ved,
at højden så må være 20 meter høj. Så toppunktet har koordinaten 0,20, så højden af hangaren er 20 meter. Bredden af hangaren er 77,74 meter afrundet. I opgave B står der, at jeg skal vise, at glaspartiets areal A som funktionen af bredden B er bestemt ved forskriften A til B er lige med minus 0,006 b i tredje plus 12b. Jeg ved så, at firkantens areal beregnes ved standard firkantsformen højden gange bredden. Arealet af firkanten er lige med højden gange bredden. A gange B kalder jeg dem så. Jeg ved så, at A vil altid være under 8 meter under parablen, så vi kan derfor beskrive dette om A, at funktionen minus 8 er lige med A. Dette ved jeg, fordi jeg i opgaven har fået at vide, at den er under 8 meter. Eller den er 8 meter under parablen. Længden B er symmetrisk om y-aksen og kan derfor defineres sådan, altså B er lige med 2 gange x. Funktionsforskrift for glaspartiets areal vil så være, som tidligere angivet, A til x er lige med A gange B. Så ansætter jeg værdierne, som vi har fået ved A og B, så den hedder AX er lige med minus 0,024x i anden plus 20 minus 8 gange 2x. Og så for at forkorte den, så hedder den så AX er lige med minus 0,048x i tredje plus 24x. Jeg har så en værdi for x, fordi jeg ved, at b er lige med 2x, så det kan jeg selvfølgelig omskrive, så den hedder x er lige med b i anden. Jeg sætter så x ind for værdierne i funktionen, hvor den så hedder a til b er lige med minus 0,048 gange min indsat x, fordi b i anden, eller b division 2, undskyld, opløftet i tredje, plus 24 gange den indsatte x, fordi som er b division 2. Det forkortet er så vores udtryk minus 0,006 b i tredje plus 12b. Og det er den funktion, vi skulle bevise, at den kan angives som, eller som forholdet det kan angives som. Opgave C. I opgave C skal jeg bestemme, for hvilken værdi af B af glaspartiets areal bliver størst, og bestemme glaspartiets areal ved denne bredde. Jeg har så min angivet værdi, som jeg fik tidligere opgave, og jeg skulle bevise, at det var forholdet mellem dem. Jeg ved så, at jeg kan differentiere funktionen, hvor hældning er 0, for at finde den maksimale b-værdi. Og den maksimale b-værdi, det er så 25,8199 afrundet. Jeg får så en b-værdi, som jeg kan bruge i funktionen a til b for at finde mit samlede areal. Og det kan jeg så gøre, fordi at arealet er jo afhængig af b, fordi vores funktion den hedder jo a til b. Så jeg sætter den værdi ud, jeg har regnet her, ind for funktionsudtrykket, og kan så finde det samlede areal.